Hold. Med til biografen, hvis man har en tendens til Tom Rose. Hun ligner lidt en gravhund. Den der lidt. Eller hun skreg lige. Jamen, jeg kan ikke behandle hende. Jeg holder mig til dyr. Hvordan kan du koncentrere dig om at læse, når der er 100 mennesker, en syg kvinde og musik i baggrunden? Lærer at kunne koncentrere sig, når man er studerende. Jeg har engang stået græs, og ikke til at læse. Ja, hvordan så plænen så ud? Der skal vi ikke gå. Nej, vi kan godt lige vente lidt. Jeg har glædet mig til at se den her film, og vi har ikke været sammen i biografen i mange år. Prøv at se der. Har vi ikke ventet på den der ambulance virkelig lang tid nu? Jeg tror altså, jeg går ud og gør nogen opmærksom på det. Ja, okay. Så tag noget at drikke med. Okay. Der er stadig på en ambulance derinde. Det ved jeg godt. Skal vi lege en leg for at få tid til at gå? Nej, jeg har ikke lyst til at lege nogen lege lige nu. Nå, jeg vil ellers så tænke på det popcorn, der sidder i dit hår. Jeg vil gerne hjem nu. Skal vi lige tage noget? Nej, min aften er allerede ødelagt. Læg mærke til lydsporet.